kæft, man. Hold kæft, man. Ej, helt frisk, man. Hvad smider I af guf her? Smid noget af guf? Nej. Ja, vel godt. Det var ikke så godt, det der. Move, my friends. Ej, du kan få den her, Johnny. Ja, det er en håndpistol, mand. Nej, den her, det er en Deagle. Det er en sniper-pistol. Jeg skal ikke have det, men jeg skal skulle have en ordentlig bøs, man har ramt med. Herovre. Så stå her. Når jeg sidder fast i væggen, pikker. Luder, fuck, så kaster hun den anden lort, det er... Kom nu her, det er væk, fucking kniv, mand! Kom nu her, de er herovre! De er nok med en fucking kniv, mand! Johnny, du... Du er en granat!